Vi er nået til den store finale i Dansk Top Talent. Vi har 6 finalister, der skal på scenen her i Jyske Bank Boxen i Herning. En af dem bliver Dansktoppens nye stjerneskud. Men jeg kan ikke sidde helt alene. Der skulle gerne komme 4.000 mennesker mere end mig. Se med på søndag kl. 21.